Det ser egentlig vildt nok udefra. Udefra hedder det. Jeg tror ikke, du skal stå der, Rasmus. Ellers så smutter den bare rundt. Ja, lidt gas giver han alligevel. Han har alligevel rimelig meget styr på det. Og kan han ikke bremse, eller? Det tager han lidt tid. Nu kan han ikke. Jeg flytter mig lige lidt. Det kommer så selvfølgelig, når han kommer til at køre frem. Nej, han skulle bare ind ud. Ja, det gjorde han sgu. Rasmus synes på, at han laver julespind. Måske. Til noget af en motor. Det er dejligt.